Hej og velkommen til. Mit navn er Michael, og jeg er produktchef her på Systemærn. Jeg vil nu gennemgå og præsentere vores nye brandsikringsautomatik. I dette webinar vil jeg præsentere, hvilke komponenter systemet består af, og vise dig eksempler på, hvordan det benyttes til brandbeskyttelse. Hos Systemærn kan vi rådgive dig til en helt rigtig løsning vedrørende brandsikring af dit ventilationsanlæg, men også rådgive dig i valget mellem spjældsikret og røgventilerede systemløsninger. Gennem dette webinar vil jeg gennemgå grundlæggende emner, så du er klædt på til at brandsikre dit ventilationsanlæg. Den første del af webinaret er en komponentgennemgang. Jeg viser dig de forskellige komponenter, som indgår i vores nye brandsikringsautomatik, som vi kalder SCS. Jeg gennemgår også, hvordan de forskellige komponenter tilsluttes hinanden, samt hvor enkel opsætning af systemet er. Vores nye brandsikringsautomatik fra Systemærn er udviklet til både spjældsikrede og røgventilerede systemer. Systemet er bygget af komponenter, der alle overholder kravene i henhold til DS 428, brandsikring af ventilationsanlæg. Her ses hovedkomponenterne i vores nye brandsikringsautomatik. Masterenheden, også kaldet M2, er hele hjernen i systemet. Alle komponenter fortrådes til vores master, som opsættes i en brugervenlig menu. Spjældmodulet S2 styrer spjældene, og de kommunikerer via et bussignal fra masteren. Displayet, som er et eksternt display, kan placeres op til 100 meter væk fra masteren. Strømforsyningen er til spjældmodulerne, og de kan forsyne op til 8 spjældmoduler per strømforsyning. Vores fejlpanel er til indikation for fejl og brand. Tryktransmitteren er til måling af trykket i kanalsystemet. Og det sidst en temperaturkanalføler. Jeg vil på de efterfølgende slides gå mere i dybden på de enkelte komponenter og tilslutninger. Her ses det vigtigste element i vores automatik, nemlig masterenheden, kaldet M2. Det, der vises på billedet, er nogle af de tilkoblingsmuligheder, vores master har. Her ses for eksempel, at masteren kan give signal til ventilationsanlægget samt have et eksternt display. 3 brand- og røgspjæld kan monteres direkte på masteren. Herudover kan der tilsluttes eksterne spjældmoduler. Der kan monteres op til 57 af disse spjældmoduler. I alt kan 60 spjæld monteres per master. Alle komponenter er vist her fortrådes til vores master, som opsættes i en brugervenlig menu. Hele systemet kan kobles op på BMS via Modbus eller BACnet, hvor alt kan styres fra. Jeg vil på de følgende slides gå mere i dybden på de enkelte komponenter og deres tilslutninger. For at få adgang til printkortet og strømforsyningen, skal du åbne låget på masteren. Skru de 4 skruer af, som vist på billedet. Derefter tage stikset af, og der er nu fuld adgang til printkortet og strømforsyningen. På siden af masterenheden kan der monteres de nødvendige kabelbøsninger til kabelgennemføringer. Her ses, at printkortet med alle tilslutninger til brandautomatikken er placeret i den ene ende. I den anden ende skal den eksterne strømforsyning monteres med 230 volt AC. Dette er et overblik over printkortet i masteren. Jeg vil på de følgende slides gennemgå de enkelte tilslutninger. Som du kan se her, er alle tilslutningsmuligheder også vist med piktogrammer. Det er derfor at gøre det nemmere at forstå, hvad der skal tilsluttes hvor. Alle data kan også findes i vores manual for brandsikringsautomatikken. Første tilslutning på masteren er kommunikationsudgangen til alle de eksterne spjældmoduler og tryktransmitteren, som kommunikerer via et RS485 kommunikationskabel. Den anden tilslutning vist med nummer 2 er til strømforsyningen til alle de eksterne moduler. Masteren kan levere strøm op til 2 spjældmoduler og 1 tryktransmitter, før der skal en ekstra strømforsyning til. Kablerne til kommunikationen skal være et toledet skærmet parsnodet RS485 kabel. Dette gør sig gældende for alle kommunikationskabler i hele vores brandsikringsautomatik. Forsyningskablet kan være et standard 24 volts kabel. I bunden er der vist henholdsvis et spjældmodul og en tryktransmitter. På det næste slide vil jeg vise dig, hvordan disse tilsluttes. Husk, at alle forbindelser skal være serieforbundne i vores system. Her ser du tilslutningen mellem masteren og spjældmodulet. Kablet forbindes til A- og B-terminalen i henholdsvis masteren og spjældmodulet. Det samme gør sig gældende for strømforsyningen. Kablingen er også vist i den blå kasse, hvor det er tydeligt markeret, hvilke klemmer de forskellige ledere skal tilsluttes. I hjørnet viser vi, hvordan
der kan kables videre til næste spilmodul for at lave serieforbindelsen. Her viser vi dig tilslutningen mellem masteren og tryktransmitteren. Tryktransmitteren kan også forbindes til masterenheden via RS485 kablet. Ved høj risiko for interference bør der monteres en 120 ohms modstand i hver ende af kommunikationskredsløbet. Ved den tredje tilslutningsmulighed kan der tilsluttes 3 brand- og røgspil. Der er ikke behov for spilmodulet, da disse kan tilsluttes direkte til masterenheden på de 3 klemmerækker. Dog skal du være opmærksom på, at der ikke kan tilsluttes røgkontrolspil eller modulerende brandspil til disse klemmer. Kun brand- og røgspil. På vores brand- og røgspil er kabelnummerne tydeligt markeret. Disse numre er tilsvarende vist på masterenheden. Dette sikrer en nem og hurtig installation af spillene. Som det ses her, er der med piktogrammer og numre vist præcis, hvor de enkelte kabler skal monteres i begge ender. Igen, for at du får en nem og hurtig installation. Den fjerde tilslutningsmulighed er for røgventilatoren, eller Smoke Evacuation Fan, også kaldet SEF. Herfra vil brandautomatikken styre røgventilatoren. I det viste eksempel er det en røgventilator med ekstern frekvensomformer. Her er et fortrydningseksempel mellem masteren og en FC101 frekvensomformer. Der gives et 0-10 volts analog udgangssignal til hastighedsstyring. Derudover et on-off start- eller udgangssignal. Der skal vælges mellem normally open og normally closed. Derudover er der en fejlsignal til indgang, som er potentialefrit. Vi har ved hver enkelt tilslutning lavet et kabelforslag, den blå kasse oppe i højre hjørne, som du også kan finde på vores hjemmeside. Tilslutning nummer 5 er mulighed for en ekstern nulstilling af alarmlyden. Alarmen bliver ikke reset via denne funktion, men den vil blot slukke for lyden på vores fejlpanel. Dette skal tilsluttes via et relæ. Alarmer vil kun kunne resettes enten via BMS eller fra displayet på automatikken, da det er yderst vigtigt, at man ved, hvilke alarm man kvitterer for. Den 6. tilslutning er, hvor fejlpanelet er tilsluttet masteren i vores brandsikringsautomatik. En eventuel fejl i systemet vises i fejlpanelet med et lyssignal eller efter behov også et lydsignal. Lydsignalet kan slukkes ved at trykke på den sorte knap på fejlpanelet. Det blinkende lys vil dog fortsætte til fejlen kvitteres i automatikken. Igen her er det tydeligt markeret på masteren med piktogrammer, hvad de enkelte klemmer er til. Det samme gør sig gældende i fejlpanelet. Tilslutning nummer 7 er til en ekstern aktiveringstest. Her kan der via et relæ gives et input til funktionstest, som eventuelt kan benyttes til den årlige funktionstest af hele systemet. Tilslutning nummer 8 er en sumalarm til eksterne alarmsystemer som BMS. Her skal der vælges mellem normally open og normally closed. Tilslutning nummer 9 er til brandtryksindgang, som kan bruges ved brandinspektion, hvor systemet kan tvinges i gang ved at aktivere denne funktion. Tilslutningsmulighed nummer 10 er et frigivningssignal til ventilationsanlæg. Her vil masteren ved hjælp af et relæudgang give signaler til eksterne enheder som anlæg. Disse alarmer kan stoppe anlægget under funktionstest eller alarm, eller frigive anlægget, når alt er OK, samt det giver mulighed for nat mode. Nat mode kan aktiveres efter behov og bidrager til lavere energiforbrug. Hvis anlægget ikke skal være tændt om natten og nat mode er aktiveret, vil alle brand- og røgspil blive lukket uden lydalarm. I tilfælde af aktivering af brand fra masteren, skifter hele systemet til brandmode. Tilslutningsmulighed nummer 11 er tilkobling af røgdetektorer. Der kan monteres 2 røgdetektorer direkte til masterenheden. Dette kan både være loft- eller kanaldetektorer. De 2 røgdetektorer, som direkte kan monteres til masterenheden, er vist som nummer 1 og nummer 2. 2,2 kOhms modstand er monteret i hver klemme i masteren. Denne klemmemodstand flyttes fra masterenheden og monteres på klemme 1 og 5 i dine røgdetektorer. Det er gjort nemt at resette røgdetektoren. Dette sker ved, at man fjerner jumperen på masteren i 5 sekunder og monterer den igen. Derved er røgdetektoren blevet reset, og systemet går tilbage til normal drift.
Den 12. mulighed er tilkobling af temperaturfølere. Her kan der monteres en PC1000 temperaturføler direkte uden behov for et spilmodul. Tilslutning nummer 13 er tilkobling fra ABA. Her kan masteren modtage signaler fra ABA-anlægget. Når der modtages signal fra ABA-anlægget, vil dette medføre, at hele systemet går i brændmode. Resættes ABA-signalet, vil hele systemet gå tilbage til normaldrift. Den sidste tilkoblingsmulighed er nummer 14. Her kan der tilkobles en kanaltermostat. Alle komponenter tilsluttet masterenheden kan styres via det indbyggede display. Ellers kan et eksternt display benyttes, som kan monteres op til 100 meter væk. Hele systemet kan også tilsluttes BMS via Modbus eller BACnet. Jeg vil nu gennemgå spilmodulet, også kaldet S2, som er en anden vigtig komponent i vores automatik. Tilslutning af spilmodulet, eller slaven som den også kaldes, er når der skal tilsluttes mere end 3 spil til systemet. Masteren, som jeg også fortalte før, kan forsyne 2 spilmoduler og 1 tryktransmitter. Skal der flere spil på systemet, skal der monteres en ekstra strømforsyning. Der kan monteres op til 10 spilmoduler på én strømforsyning. I alt op til 60 spil kan monteres til hver masterenhed. Spilmodulet er ligesom masterenheden udstyret med piktogrammer, der tydeligt viser, hvad der skal placeres de forskellige steder. På vores spilmoduler kan der tilkobles 3 forskellige spiltyper: brand- og røgspil, røgkontrolspil eller modulerende spil, som kan bruges til VAV. Alle 3 spiltyper skal montere deres endekontakt i den røde kasse. Derudover kan der monteres forskellige sensorer og detektorer i spilmodulet. Der kan kun vælges én tilkobling i hver de markerede bokse. Jeg vil som med masteren gennemgå tilslutningerne mere i dybden på de næste slides. Som det også blev vist ved gennemgang af masterenheden, er der dobbeltterminaler i spilmodulet, som kan bruges, når 2 eller flere enheder er forbundet med hinanden i serie. Både kommunikationskablet og kablerne til strømforsyning kan tilsluttes i den nedre og øvre del for at give nem installation. Her ses et eksempel på, når flere spilmoduler sættes i serie. Det har ikke betydning for spilmodulerne, om de tilsluttes den øvre eller nedre klemmerække. Repeater 485 er en signalrepeater, der kan anvendes i vores automatik. Den kan anvendes til at forbedre signalkvaliteten, og det er påkrævet, hvis der er mere end 30 spilmoduler tilsluttet systemet, eller hvis kommunikationskablet er længere end 300 meter. Den skal have en separat 24 volts DC strømforsyning. Der kan tilsluttes et spil per spilmodul. Det kan enten, som jeg fortalte før, være et brand- og røgspil, et røgkontrolspil eller et modulerende spil, som kan bruges til VAV. Alle 3 spiltyper skal montere deres endekontakt i den røde kasse, som er vist på tegningen. Her ser du tilkoblingen af brand- og røgspil til spilmodulet. Når en aktuator anvendes, skal endekontakterne tilsluttes S1 og S4, S2 og S6, som det er vist i den røde kasse og i spilmodulet. Forsyningen skal tilsluttes, som det er vist i den sorte kasse. Det er tydeligt igen med piktogrammer vist, hvordan dette gøres. Her ser du, hvordan tilkoblingen af et røgkontrolspil fungerer. Et røgkontrolspil med en 3-punktsaktuator skal tilsluttes som vist i den sorte kasse. Positionskontakterne monteres i den røde kasse som før. Den sidste spiltype er et 0-10 volts VAV-spil. Denne spiltype skal tilsluttes som vist på den sidste række i den sorte kasse. Der kan også tilsluttes både sensor og regulator til spilmodulet. Der kan tilsluttes én ting per kolonne. Det vil sige, at du kan enten tilslutte en røgdetektor eller en PT1000 sensor i den blå kolonne, og en PT1000 sensor eller et 0-10 volt signal fra en rum/zone regulator i den grønne kolonne. Hvis der tilsluttes enten sensor eller regulator, skal modstanden, som sidder i spilmodulet, fjernes. Dog skal modstanden flyttes til røgdetektoren, hvis det er den, du vælger at montere. Nu skal vi til anden del af webinaret, hvor vi skal gennemgå opsætning og idriftsættelse af vores brandsikringsautomatik. Jeg vil nu vise dig eksempler på fortrødning af vores systemløsninger til både spilsikrede og røgventilerede systemer. Til sidst vil jeg vise dig, hvordan du opsætter automatikken samt spilmodulerne. Her ses, hvordan fortrødningen for spilsikre systemer kan udføres. Dette er en opsummering
på de foregående slides med, hvor de enkelte kabler kan tilsluttes, samt hvilke forskellige komponenter, der kan tilsluttes. Det samme eksempel har vi også lavet for et røgventileret system. Begge eksempler vil være tilgængelige på vores hjemmeside. Jeg vil nu gennemgå, hvordan vores brandsikringsautomatik skal opsættes, samt vise, hvilke opsætningsmuligheder som systemet har. På masterenheden er der et display til opsætning og styring af automatikken. På displayet kan man se, hvilke menuer man er inde i. Ved siden af displayet er der pile til at navigere op og ned samt frem og tilbage, samt se indikationer på alarmer. Displayet på masteren er placeret centralt. Et eksternt display kan også tilsluttes med en maksimal kabellængde på 100 meter. Du kan både benytte det interne og eksterne display på samme tid. Jeg vil give dig en hurtig gennemgang af, hvad der kan ses i de enkelte menuer. Her ses de 5 overmenuer. Jeg vil starte med at gennemgå menupunkt 1, drifttilstand. Der er 7 undermenuer med hver deres funktion. Valgfunktion. Her viser man, om det er et spjælsikret eller røgventileret system. Alarmlog viser de seneste alarmhændelser. Motionslog viser seneste 12 motionslogs. Input/output viser status på alle tilsluttede komponenter til masteren, som for eksempel om spjæld er lukket eller åbne. Spjæld viser status for alle spjæld monteret i systemet. Røgdetektoren. Status for røgdetektoren. SEF, også kaldet røgventilatoren. Smoke Evacuation Fan, som giver en status på røgventilatoren. Menupunkt 2. Manuel eller auto. Der er 3 undermenuer her. Der er funktionstesten. Under funktionstesten kan man vælge mellem fuldskala-test eller blot teste det enkelte spjæld eller ventilator. Ved røgventilatoren kan du vælge at køre auto eller manuel, samt sætte en manuel værdi for ventilatoren, hvis det ønskes. For spjæld kan man ligesom ved røgventilatoren vælge at køre mellem at køre auto eller manuel. Menupunkt 3. Indstillinger. Der er 4 undermenuer til denne menu. Motionsindstillinger. Under motionsindstillingen kan du indstille tidspunktet for motioneringen, samt sætte intervallet for dette. Der kan vælges mellem 24 timer, 48 timer, ugenligt, hver anden uge eller månedligt. Forsinket afstop. Det er den tid, der er sat på fra stoppet anlægget efter brandmode, og det er som standard sat til 2 minutter. Indstilling af tid og dato. Det siger lidt sig selv, at her kan man indstille tid og dato. Og det sidste kan man skifte sprog, og der kan vælges mellem dansk og engelsk. Menupunkt 4.0 konfiguration. Denne konfigurationsmenu er der 9 undermenuer, der alle skal benyttes til at lave opsætning af automatik. I adressering af slaver kan man tilføre slavespilmodul. Dette kan enten gøres via displayet eller via en Region Go app. Denne app vil jeg vise senere, hvordan den fungerer. Ved opsætning af røgventilatoren SEF kan man vælge mellem forskellige sætpunkter for brand og motion. Kommunikationen. Her kan du vælge den opsætning til BMS, der skal gøres, for at de kan læse og kommunikere med systemet. Ved det at aktivere spjæld vælges hvilken spjældtype vi har. Det kan enten være deaktiveret, et brand- og røgspjæld, VAV eller røgkontrol. Punkt 4.5 detektor og temperatur. Kan man opsætte røgdetektorer og temperaturfølere. Det samme gør sig gældende for næste punkt, hvor man opsætter tryksensoren. Under diverse kan man opsætte hver enkelt komponent, der er monteret direkte i masterenheden. Under næste punkt kan man gendanne til fabriksindstillinger. Det sidste punkt, som hedder systemaktivering, her kan man skifte mellem installations- og driftmode. Her skal du skifte til installationsmode for at kunne ændre noget i de overstående menuer. Den sidste menu er adgangsrettigheder. Her er der 3 menuer. Her kan du logge on. Der er forskellige kodeord til forskellige bruger-logons og forskellige brugerrettigheder. Hvis du logger off, logger du ud af systemet. Dette sker også automatisk ved inaktivitet. Til sidst kan du skifte kodeord, der kan ændres på de 4 cifre til de forskellige brugerniveauer. Det gør nemt for dig at opsætte spilmodulerne. Det kan enten gøres via displayet på automatikken eller via en app. Jeg vil gennemgå, hvordan disse opsætninger foregår på de følgende slides.
På masterenheden via displayet sættes systemet i installationsmode. Der vælges adressering af slaver, og nu kan man tilføje modulerne. Hvert modul skal have et unikt nummer. Derfor starter navngivningen af spilmodulerne fra 4, da de 3 første numre er brugt til de spil, der er monteret direkte i masteren. I spilmodulet vil dioden, som er vist med nummer 1, lyse hvid, som betyder, at den er klar til at blive adresseret. Låget skal åbnes, og der skal trykkes på knappen nummer 3. Herefter skifter farven til lilla, som indikerer, at nu er spilmodulet i offline og er i gang med at blive tilført. Når hele systemet er klar, vil dioden lyse grøn, som indikerer, at alt er OK. Herefter kan du gå videre til det næste modul, som bliver navngivet med det næste nummer i rækken. Det er altid muligt at ændre navngivning på et senere tidspunkt. Du kan også opsætte alle spilmodulerne via vores nye app. Herfra kan du opsætte spilmodulerne fra gulvet, uden at skulle være oppe ved modulet, som ofte kan være svært at komme til. Dette er gjort for at gøre det nemt for brugeren. Du skal hente appen, der hedder Regin Go App. Den er både tilgængelig for iOS og Android. Automatikken her skal også sættes i installationsmode for at kunne opsætte modulerne. På startsiden i appen vil alle spil være der. Hvis du trykker på Identificere, dette vil gøre, at det valgte spil vil blinke, så man er sikker på, at man har kontakt med det korrekte spil. Derefter skal du logge ind med en adgangskode. Når du er logget ind, vil spillet lyse blåt, som viser, at modulet er forbundet via Bluetooth. Det er nu muligt at opsætte spilmodulet via konfigurationsmenuen. I konfigurationsmenuen kan der trykkes på kommunikation. Her kan du ændre på spiladressen, som er det nummer, som hver enkelt spilmodul har. Det er også muligt at ændre navnet på spilmodulet. Det sker under enheder. Her kan man for eksempel kalde modulet for kontor. Når de ønskede ændringer er lavet, skal de godkendes, og nu vil systemet være sat op. Via LED-dioder placeret i fronten af spilmodulet kan det nemt og hurtigt identificeres, hvordan tilstanden for det enkelte spilmodul er. Grøn betyder, at alt er OK. Blå betyder, at modulet er forbundet via Bluetooth med appen. Gul viser dig, at der er en servicealarm. Blinkende gul bruges, når modulet er identificeret med appen. Ved konstant rød vises der en alarm. Blinker den rød, er det fordi, det er ved at blive gendannet til fabriksindstillet. Lilla er, som vi så før, at modulet er offline, og hvid, at modulet er tomt og helt klar til at blive sat op. En stor fordel ved disse dioder er, at fejlsøgningen er meget nemmere. Da der udover at der bliver vist på displayet i automatikken, hvilke modul der er fejl på, kan det også ses på det enkelte spil. For eksempel her kan I se, at de 2 første spilmoduler er grønne, hvilket indikerer, at alt er OK for dem. Men for modul 3 er der en kommunikationsfejl, og det vil der også være på resten af serien. Derfor er det meget nemt at fejlsøge. Det samme vil sig gøre, hvis der er fejl på systemet, vil spilmodulet også vise det. Sidste og tredje del af webinaret er en gennemgang af systemløsningerne. På vores hjemmeside systemair.dk kan du finde både manualen for brandsikringsautomatik samt vores vejledning til standardløsninger i henhold til DS 428, som jeg her vil gennemgå nogle sider fra. Guiden indeholder principskitser med påtegnede spjæld og automatikkomponenter. Dette giver et hurtigt overblik over installationen. Ligeledes giver vi dig det samlede overblik over, hvilke komponenter hver systemløsning vil kræve for at udføre installationen. I denne guide er brandsikringskomponenterne til hver enkelt systemløsning afbildet sammen med et varenummer. Således kan du nemt finde produkterne på vores hjemmeside og tilgå mere information, samtidig med at du enkelt kan bestille det. Når der er tale om brandsikring, skal man vide, at der er tale om 6 anvendelseskategorier i henhold til lovgivning. Jo højere kategori, jo højere krav er der til brandsikring. Man kan dele dem op i 2 underkategorier, som er med og uden sovepladser. Kategori 1, 2 og 3 er uden. Kategori 4, 5 og 6 kan være med sovepladser. Man kan også sige, at i kategori 1 kender alle bygningen, de befinder sig i. I kategori 2 kan der være nogen, der kender bygningen, og i 3'eren er der ikke mange, der kender bygningen. Det samme gør sig gældende for 4, 5 og 6. Jeg vil starte med at vise vores standardløsninger for spjældsikre systemer. Et spjældsikkert system er designet til at forhindre spredning af brand og røg ved hjælp af brand- og røgspjæld. Spjældsikrede systemer er en essentiel del af brandsikringsstrategien i ventilationsanlæg, specielt i komplekse bygninger, hvor flere brandsektioner ofte er til stede. I denne systemløsning 1 ses et eksempel,
hvor vi har et ventilationsanlæg, der er placeret i teknikrum med en ventilationsskakt. Det anvendes kategori 1-3 og er et spjældsikkert system med røgdetektorer i fraluften på alle sektioner. Her ses, at vores masterenhed er placeret ved anlægget med 2 røgspjæld direkte monteret heri, samt en røgdetektor og et fejlpanel. De andre spjæld har et spjældmodul placeret ved siden af sig, som de skal tilsluttes. I dette eksempel skal der anvendes røgdetektorer, da der ikke er et brand- og røgspjæld eller et røgspjæld mellem alle betjente brandmæssige enheder. Hvis der i stedet for placeres et brand- og røgspjæld ved sektionsvæggen, kan der undlades røgdetektorer i hele systemet, da man på den måde overvåger alle brandmæssige enheder via de indbyggede brandtermostater i spjældene. I denne systemløsning 3 har vi et eksempel med boligenheder, som kan udføres uden krav til røgdetektering, så frem hver boligenhed er forsynet med et røgspjæld. Det anvendes kategori 4. Grunden til, at røgdetektering kan undlades, er, at detektering af brand sker via den indbyggede 72 graders termostat i røgspjældene. Her er det også vigtigt, at der udføres brandisolering på alle afgreninger hele vejen frem til røgspjældet. Grunden til, at der kan undlades på nederste boligenhed, er, at den brandmæssige adskillelse udføres i dækket mellem stue og første sal. I denne systemløsning 4 har vi et eksempel, hvor betjeningsområdet er én brandsektion med ventilationsanlægget på taget. Det anvendes kategori 3. Desuden kan man benytte sig af undtagelsen, hvor brand- og røgspjæld kan undlades på én brandsektion, hvis gennemføringen af denne ene brandsektion er ind i en installationskagt eller et ikke betjent teknikrum. Og denne undtagelse er i henhold til punkt 4.2.6. Jeg vil nu vise nogle eksempler med røgventilerede systemer. Et røgventileret system er designet til at kontrollere og fjerne røgen fra bygningen under en brand. Røgventilerede systemer vil normalt være den foretrukne løsning i bygningsafsnit i anvendelseskategori 5 og 6. Men også i kategori 4 kan valget være mellem spjældsikrede og røgventilerede systemer. Røgventilatoren skal i alle tilfælde dimensioneres i henhold til skemaet i DS 428 for at finde den korrekte volumenstrøm. Samt tilslutningspunktet skal være ved eller over kanalsystemets øverste punkt. I denne systemløsning 1A har vi et eksempel, hvor det er et ABA-styret røgventileret system, hvor der er forskel på luftmængden for normaldrift og branddrift. Hvis der ikke er forskel på luftstrømmen mellem brand- og normal tilstande, kan brandautomatikken undlades. I dette tilfælde er der forskel, så røgventilatoren har 3 sætpunkter: normaldrift, branddrift og motionering. Systemet aktiveres ved at ABA sender et signal til brandautomatikken, som starter røgventilatoren i brandmode. Røgventilatoren skal trykstyres for at sikre, at der ikke skabes et undertryk over 100 pascal ved branddrift. Et røgventileret system anses for at være tilstrækkeligt sikret i tilfælde, hvor systemet udføres med en røgventilator til det fri, hvor alle betjente brandceller er udført med minimum 30 pascal røgmodstand. Som I kan se, er alle lodrette kanaler brandisoleret gennem de betjente områder. I denne systemløsning 1B har vi et eksempel, hvor det er et røgventileret system med forskel på luftmængden for normal og branddrift, men der er ikke ABA i bygningen. Derfor skal det detekteres via temperaturfølere i kanalsystemet, og ikke via ABA-signalet, som vi så i foregående eksempel. Som der ses her, kan der tilsluttes 2 temperaturfølere til hver spjældmodul. Det er de samme krav til røgventilatoren gør sig gældende i dette eksempel. I denne systemløsning 2 har vi et eksempel, hvor røgventilatoren er sammenkoblet med et ventilationsanlæg. Dette anvendes kategori 4-6, kan fx være etageboliger. Her kan du se, at masterenheden kan have tilkoblet 2 røgspjæld ved anleddet direkte. Røgkontrolspjæld skal tilkoble systemet via et spjældmodul. I dette system er det brandtermostaten, som ved 72 grader skal aktivere systemet i brandmode. Det der i praksis sker, er at termostaterne aktiverer systemet, røgspjældene lukker og røgkontrolspjældene åbner, for at røgventilatoren kan suge røg ud fra bygningen. Som det også ses her, er røgventilatorens tilslutningspunkt på det højeste punkt. I denne systemløsning 3 har vi et eksempel på et ABA-aktiveret røgventileret system sammenkoblet med et ventilationsanlæg i kælderen. Det er igen i anvendelseskategori 4-6. Ved anlægget skal der være røgspjæld til afspærring af anlægget og ABA-signal til aktivering af brandmode.
Kanalerne i skakten brandisoleres ikke, da skakten ikke indeholder andre brandbare installationer i dette eksempel. Det store rum i midten kan udføres som spjældsikkert system for at mindske luftmængden for røgventilatoren. Som du også kan se her, er røgventilatorens tilslutningspunkt igen på det højeste punkt. Røgkontrolspjældene i toppen åbner først, når systemet går i brandmode, ligesom vi havde på de foregående slide. Husk, røgventilatoren skal trykstyres for at sikre, at der ikke skabes et undertryk over 100 pascal ved branddrift. I denne systemløsning 4 har vi et eksempel på et røgventileret system i et hotel med ABA med zoneinddeling. Systemzoneinddeling per etage er for at kunne mindske luftmængden på røgventilatoren og dermed kanalstørrelserne. Kanalerne i skakten brandisoleres, da skakten indeholder andre installationer. Ved aktivering af ABA på etagen vil masteren give signal til anledet om at stoppe. Så lukker røgspjældene ved anledet, og røgkontrolspjældene ved røgventilatoren åbner, og røgventilatoren starter op. På etagen, hvor ABA'en er udløst, vil røgkontrolspjældene åbne, og spjældene på de andre etager lukke i. Derved er det kun den pågældende etage, der røgventileres på. Dette var en hurtig gennemgang af nogle af de systemløsninger, som vi har lavet vejledninger til. Der er flere uddybende forklaringer til hver enkelt eksempel i vores eksempelsamling på nettet. Jeg håber, du nu er blevet klogere på Systemas nye brandsikringsautomatik. Har du spørgsmål til vores produkter eller løsninger, vil vores salgsteam altid være klar til at hjælpe dig. Alternativt kan du finde flere informationer på vores hjemmeside. Mange tak, fordi du kiggede med.